Velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Daniel Eger Stukkendal. Her er vi i IR4-toget 2013'eren. Ja, det er IR4-toget 2013'eren med røde døre. Røde døre og 21.13 af IR4-toget. Mit navn er Dan Eger Stokkendal. Husk at smide den video og dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video. Herfra Fredericia, Banegård, året 2020. Husk at smide videoen med dobbelt like.